Jeg ved ikke rigtig, hvordan man skal takle det, vel. Han blev mere og mere ked af det, og gik mere og mere ind i sig selv, og vi kunne få ham op om morgenen. Og jeg ringede jo ud til klasselægen og sagde, at der er noget helt ravrost. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvad det er. Hun er blevet rigtig god med år til at lære at støtte sig op af Mikkel, eller af mig, eller af Heidi. Det er jo en helt anden måde, hun er syg på, end det man går og tror. De fleste de går og tror fordommene. Jeg vidste ikke, hvad det var for noget, men jeg kunne da godt mærke, at han var ret speciel. Altså, det er sådan først efter jeg har fået lidt kendskab til det også, at jeg kan se sådan i bagspejlet, og derfor han var sådan. Og dengang synes jeg bare, at han var mærkelig. Jeg har også selv været uvidende omkring sygdommen. Og da Birgitte hun kom og fortalte mig, at hun havde været nede og få hendes diagnose, og at hun led af skizofreni, der tænkte jeg, det kan da ikke være rigtigt, fordi at skizofrene, de er psykopater. Men det er de jo bare slet ikke. Men det er bare sådan den fordom, jeg havde. Det har jo været hårdt at få den lige ind i hovedet efter en uges tid, at din søn er skizofren. Paranoid skizofren. Nå, jeg har jo altid hørt det med skizofren, det var noget forfærdeligt, når man skulle forholde sig til det. Jeg har det jo sådan set godt med folk, de bare møder Melissa, og folk som har fordomme, og så ser de Melissa, så tænker de, jeg kan det nu også passe, at hun er været syg, og det er ikke det billede, man har fået. Så bare det, at folk de møder Melissa, og hun selv snakker med folk, der har fordomme, det hjælper meget, tror jeg. Jeg tror, det kræver noget andet at bo sammen med en, der er skizofren, når man er syg, ligesom Kasper var dengang. Jeg vil sige, at dengang jeg mødte ham, kunne han faktisk ikke holde til at være sammen med mig ret lang tid ad gangen. Altså det var sådan weekendkærester, fordi han havde brug for at trække sig. Men sådan som han har det i dag, kræver det ikke noget specielt anderledes. Jeg tror, vi er ligesom alle mulige andre. Hun kræver meget, at man er meget ærlig over for hinanden hele tiden. Jeg tror, at jeg har hjulpet Kasper med at blive rask. Birgitte, hun tror, at alle folk de kan se på hende, at hun lider af skizofreni. Hvis man accepterer sin sygdom, man tager sin medicin, så kan man faktisk komme rigtig vidt. Man kan få taget sig en uddannelse. Man kan jo sagtens have et rigtig godt familieliv og deltage i forskellige ting i hverdagen, selvom at man lider af skizofreni.